vibrationerne. Jeg mærker, ja! Hej, det godt. Er I glade? Det, jeg hører jer sige, det er nej. Og det er her, jeg kommer ind i billedet som jeres coach. Ja, jeg ved godt, så sidder der altid nogen og tænker, det er noget hokus pokus. Der plejer jeg at sige, coaching er som et køleskab. Det kan godt være svært at sætte sig ind i. Men hvis man vil se lyset, så bliver man nødt til at lukke op. Ej, ved du, det er så mærkeligt, ikke? Fordi... Ja, men altså, min karriere, ikke også som coach, den starter med, at min kæreste går fra mig, og vi havde et fantastisk forhold, altså. Det seksuelle, det var så voldsomt og intenst, altså. Jeg plejer at sige til ham, at hvis der var noget, han ville, så skulle han sige til, og hvis der var noget, han ikke ville, så skulle han sige fra. Købte jeg sådan nogle små tiller fra kort, så han lige kunne huske, hvad han skulle sige. Og vi kunne snakke om alt, det kunne vi altså. Han var fuld af beundring for min evne til at kommunikere. Kæften står ikke stille på dig, kælling, som man sagde. Ej, altså. Han var så dejlig, altså. Tænk pludselig en dag, så sagde han til mig, nu var han parat til at få et barn. Så fløj han ned i en taxa og hen på hospitalet, hvor hans nye kæreste lå og fødte. Så glider det jo ligesom ud, ikke? Ej, jeg havde da godt fornemmet de der små tegn på, at der var noget galt. Altså små ting. Bare sådan noget som, at han var væk et halvt år, ikke? Fik hemmeligt nummer og fik skiftet låsen på døren. Altså nogle ting der, men det skal ikke handle om mig, det skal handle om jer. Ikke? Og hvordan I har det, ikke? Og der plejer jeg at sige, at man lige kan prøve en øvelse, hvor man tænker på sig selv som en lampe. Kan I lige prøve det alle sammen? Og så mærk godt efter indad, er jeg tændt, er jeg slukket? Kører jeg på sparepære? Hvor sidder kontakten? Er jeg bare ved at tage en fatning? Sådan nogle ting, ikke også? Det er sådan nogle redskaber, jeg kan give jer som jeres coach. Altså, hvis folk de kommer til mig og spørger, Bente, hvad skal jeg gøre? Så gør jeg simpelthen det, jeg lytter. Lytter. Det er utrolig svært også, fordi jeg selv snakker hele tiden. Det gør jeg selv. Men det gør jeg, lytter. Lige indtil de er færdige, så siger jeg så, hvad synes du selv? Men altså, det sociale, det er så vigtigt, er det ikke rigtigt? Hjemme i min opgang, vi har det så hyggeligt, altså, vi render ind og ud hos hinanden. Eller jeg render ind og ud hos dem. Der kan jeg ligesom som coach, der kan jeg bare gå ind, og så kan jeg sige, hvad sker der her? Så begynder folk helt spontant at fortælle. Vi har travlt, vi sidder lige og spiser, siger de for eksempel. Altså, det er jo en tillidserklæring, sådan noget der, ikke? Og de kan også godt finde på at give mig gode råd, ikke? Så siger de for eksempel, tror du ikke, du skulle tage og finde ind til dig selv, siger de så? Det er de jo ret i, jo, altså. Men det er fantastisk, altså. Nej, altså. Men altså, det... Ved I hvad også? Så de fester, de holder hjemme i min opgang. Hver weekend, så er der fest rundt i opgangen. Så nu bliver jeg så ikke officielt inviteret. Ja, men de bliver enormt positivt overrasket, når jeg så dukker op alligevel. Det er en lukket fest, siger de. Ja, og det er jo der, jeg kan gå ind og åbne op, ikke? Og så åbner jeg lige. Og de får så meget ud af min gode råd, det gør de. De siger det direkte til mig. Du behøver ikke komme igen en anden gang, siger de så. Det er så dejligt, altså. Ej, I er søde, men altså, jeg skal sådan ud og redde erhvervslivet nu. Altså, er der nogen, der har problemer i øjeblikket, så er det erhvervslivet, er det ikke rigtigt? Og de har så svært ved at bede om hjælp. Der er aldrig nogen, der henvender sig. Nej, men så dukker jeg bare op uanmeldt. Og virkningen er den samme hver gang. De er enormt sure, når jeg kommer, og enormt glade, når jeg går. Så det kan jeg ikke være med. Det er så dejligt, det er med mange mærker. Man kan bruge det noget. Nej, halløj med, hvad vi kan faktisk nå en lille øvelse, før jeg går. Det er sådan en tillidsøvelse, jeg bruger ude i erhvervslivet. Hurra, tænker I så, hva? Så skal I lige rejse op en gang der. Det kniver lidt med tilliden dernede, hvad kan man godt med? Ej, jeg er ikke sød at stille op for min skyld. Det er så sjældent, jeg får noget op at stå, skal jeg sige.
Ja, hvor er I skønt. Du skal have en krammer, skat. Kom her. Hvor er du modig, altså. Er det flot. Nu skal I høre. I skal koncentrere jer. Nu gør I det alle sammen, at I lader jer falde bagud. Ja, så lærer man ikke så mange til, vel? Men man finder ud af, hvordan det er at gå på røven, og det er der rigtig mange, der gør i øjeblikket. Tak skal I have. Tak. Nej. Nå. Nej, hold op. Ved I hvad? Nej. Nej. Det nytter ikke noget. I må ringe og bestille en tid, hvor I så folk river og flår i mig, at I skal lade mig gå. Skal I så lade mig